Det er min hund Dipsy, som jeg sagde, jeg ville lave en video. Yeah. Nå, nu går den. Skal du? Så. Og den er meget gammel. Jeg fortæller lidt om Dipsy, fordi jeg sagde, at jeg lavede en indslag. Okay, der er meget sol her. Dipsy er okay. Skægt. Nå. Nej. Jeg er ved at lave en video. Respekt. Det mangler. Vi kan godt tage noget at spise, ikke? Gå til at spise. Ja. Dipsy er 12 år. Og da den var eller stadig. I hvert fald meget lille, der boede den på en gård. Og inden min farmor og far var kommet og købte den. Nu får jeg dobbelthævet. Der var der sådan en stor hund, der bed den. Og den var jo kun så stor her. Så kan I sådan ikke se. Nej, den var så stor her og så høj. Tror jeg med hovedet var den heroppe. Og det er sådan lidt. Den er meget. Den kan ikke gå på vores trappe med. Jeg vil bare lige sige, at vi har ret mange trapper. Vi bor på anden sal her. Og nej, første sal og anden sal ovenpå. Og ja. Det kan lige gå ned fra hoveddøren og ind til farmor og far, som bor nederst. Nede i stuen kalder man det. Der kan lige gå de 4-5 trappetrin, der er op. Men den skal være den også rigtig meget. Og så er der lige 10, tror jeg det er, trappetrin op til sådan en plade. Og så 10 mere, så kommer vi op til den her lejlighed. Så er der sådan 10 op der. Og så 10 igen til den der plade der. Så er der 10 til en plade. Og så 10 igen til at komme op på den næste plade. Og så på den sidste plade, der er vores dør ind til der, hvor vi sover. Men ja. Så hun skal faktisk gå, for at komme herop, så skal hun gå 20. Og hun skal være der rigtig nemt, så. Men jeg vil gerne sige noget om opdatering. Og sådan noget. Ja. Vi rejser til Frankrig på torsdag. Der er 2 dage til det, fordi i dag er det tirsdag. Og nu kommer min lillebror. Nej. Det er min lillebror. I kan ikke se ham. Det er min lillebror. Hvor blev han af? Pjæs. Okay. Ja. Men min lille søster og farmor og farfar rejste i går, og de kørte til Frankrig. Kørte til Nice. Og min finger. Og ja, så skal vi være dernede i 3 uger, når jeg er pakket. Men jeg skal op og rydde op på min værelse, det orker jeg ikke. Mega nederen. Men bye! I'm a crazy mother.